Netværket skal skabe nogle resultater i virkeligheden. Det er ikke kun bare et netværk, hvor man møder og diskuterer og drøfter ting. Det er et netværk, der er målrettet mod lederne, der kan gøre noget for vores borgere og patienter og samarbejde med kommuner og regioner, men også virksomheder. Og jeg håber, at vi får rigtig mange, der kommer tilbage og vil være en del af netværket.